Folk må gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvilken frisyr jeg skal have. Jeg bare skal have sådan noget langt Fabio-hår, eller også skal jeg have sådan noget ligesom i ham der i Vikings. Nå, ja. Så jeg bare får sådan en hestehal, og så bare bliver kronraget siderne. Så tænker folk, ham der han er bare psykopat. Og så smiler jeg, og så tænker, ah, han er sød. Alright, venner. For 3 måneder siden, der var jeg i Tyrkiet med Kasper her, og der er sket meget siden. Jeg var jo helt skaldet og fik lavet min hårtransplantation. Og du sagde netop i dag, det er 3 månedersdag for det. Det er 3 månedersdag i dag. Ja, ja, altså, jeg er meget tilfreds, men sådan din professionelle mening om det, hvad synes du? Jeg vil sige, at 3 månedersdag er ligesom det, der indikerer, at nu begynder håret at vokse. Men hvorfor er der sket så meget alligevel siden der? Jeg ved det ikke, Anders. Du har okay. Have nogle gode genetik. Det er super godt indtil videre. Ja. Og normalt så begynder hårene først at vokse fra i dag af, så okay. Det bliver et super resultat. Og hvad vil det så sige, bliver det endnu tykkere her? Det bliver meget tykkere. Altså det bliver helt fyldigt. Ej, hvor er det nice. Altså det vil jeg gerne tage hånd på hjertet og så sige til alle dem, der kigger med herude. Vent bare 3 måneder mere, så har vi en fuld hårpragt, Anders. Fuld manke, mand. Det er fucking fedt. Nå, men vi skal også træne. Vi skal træne noget armedag, fordi Kasper har faktisk også været klient hos mig, siden vi var i Tyrkiet, og han var snart, så skal fucking ske noget. Ja. Jeg skal være cuttet til sommer, så vi kan se lidt af hans fremgang. Altså, men hvor meget er det egentlig smidt? Sådan noget 6 kilo eller sådan noget? 5,5 indtil videre. Ja, okay. Og blevet meget mere markeret. Tak for det. Og meget mere muskuløs. Super tak. Det er fucking fedt, bro. Ja, det er fucking fedt. Virkelig, altså det, men problemet også, eller problemet, det er ikke et problem, men det havde været svært, fordi jeg har været så meget i Istanbul. Ja. Så jeg har været nødt til hele tiden at lægge min kostplan om. Ja, ja. Men det har vi jo været gode til at spare med her. Du har været god til at også bare tage dig on the fly. Det var fucking fedt. Men i hvert fald, vi tager en armtræning. Jeg har faktisk brug for en armdag i mit program, så jeg ved, det er noget, folk elsker at se her. Så vi tager en armtræning, skifter lidt mellem biceps og triceps, viser nogle gode øvelser, giver en gas med det. Du har en lille forstrækning i brystet. Ja, okay. Nå, fint nok. Vi giver en gas, okay, og så må vi se, hvordan det går bag. Okay, det er godt. Yes, så er der sæbe varmt op. Ti, yes, 11, 12, 13, helt tight med albuerne. Sådan der. Ja, det kan jeg godt. 15, være. Godt. Ser godt ud. 17, 18, 19. Stærk, super. Bam. Godt, Anders. Yes, Anders. Ja, ja. Det var godt. Hårdt tryk ud. Ja, lige præcis. Godt, Kasper. Og virkelig stræk tricepsen i bunden der. Yes. Flot. Come on. Come on. Ja. Godt, bro. Du glemte at fortælle mig det der trick, du havde der med lige at sætte dig selv i spil. Ja, bro, det er derfor, jeg elsker øvelsen. Så får man lige lidt killeri der. Jeg ved slet ikke, om mine baller kan trække det der. Ej, jeg synes, den blev tung, der er venten om. Godt. Du har veins på din lats. Har det? Herinde, det ser sygt ud. Nej, men det er jo helt ærligt, så jeg ikke kunne se sådan en form før. Sådan. Det er fucking fedt. Altså, det er jo efter, jeg begyndte at starte med at træne med dig. Ja, det er fucking fedt, bro.
Det ser også virkelig skarpt ud. Jeg kan jo godt lide altså, den dynamik, der er omkring det. Og det er jo derfor, jeg synes det. Det er ikke fordi, vi snakker sammen hver dag, og du skriver til mig, gør nu det eller det. Nej. Det er jo bare hele den her man har en at spare med. Mindsetet om, at hey, jeg har Anders bag mig. Ja, ja det er og fedt. Jeg starter da skævt ud. Jeg starter helt vildt skævt ud, hvor du sådan skriver, hey bro. Ja, jeg var også lidt efter dig. Altså, nu må du ligesom du var efter mig, så var jeg også efter dig. Ja, du, altså, jeg der fik jeg sgu tilbage, så tænkte jeg, ved du hvad, nu har jeg de her 12 uger sammen med Anders. Nu skal jeg altså give din gas. Altså, ja. Hvad har vi tilbage? En 3-4 uger eller sådan noget? Ja, lige præcis. Ja. Det vi kører her. Normalt køres. Yes. Op. Når du ikke kan tage mere, så kører du drag køres. Okay. Hvor du bare trækker sådan op til navlen. Drag. Ligesom trækker nok. Yes. Mig lige prøve at varme op. Sådan. Ja. Ja. Super. Ja, det giver mere mening også, når vi får noget vægt på. Så til sidst så kører vi de der drag curls, fordi man bare ikke kan tage mere. Det er det, man kalder mekanisk dropset. Det er, når du ikke kan tage mere med god teknik, så ændrer du teknikken og bare for at få nogle ekstra reps. Det er længe siden, jeg har lavet drag curls. Det var faktisk, fordi jeg købte en gang et program af en bodybuilder i Gold's Gym. Og så fandt jeg armprogrammet frem. Og der skulle man starte med at lave tunge drag curls. Ja, det er en fucking fed øvelse. Ja, godt kør. Flot. Yes, rigtig god stil. Rigtig god stil, bro. Lige nu. Kom. Ja, de små. Godt. Godt, bøj albuen. Yes. Godt. Og igen. Ja, bro. Tre mere. Bøj albuen op. Ja. To mere, men. Yes. Flot, bro. Hvor er det modbydeligt, man. Løft. Ja. Flot, Kasper. Det ser sindssygt godt ud. Kom, bro. Det er fandme stærkt, bro. Bliv ved. Yep. Kom, hårdt tryk. Og så godt. 2, 1, op og pump. Yep. Det ser sindssygt ud. Godt. Kom, Kasper. Godt. Det er rigtig godt kørt. Kom. Sindssygt flot. Ja, giv dig selv hele vejen her. Åh, ja, bro. Ja, sådan der. Kongesæt. Fandme skarp. Hvad vejer du nu? 105. Vejer du 105? Bro, det er sindssygt. Tak. Det er godt. Og så vi starter på 111. Ja, okay. Det er fandme en god form på 105. Tak. Det er ikke mange der har synlige sixpack på 105 kilo. Bro. Jamen tusind tak, bro. Slet ikke, når man er. Sige, hvor gammel er nu du er? 36. Er jeg ældre end dig? Jeg er 37. Ja. Fuck, mand. Alderspræsidenten. Ja, okay. Ej, jeg er også tilfreds. Jeg tror heller ikke jeg har stået sådan her nogensinde i mit liv. Seriøst? Ja. Oh, men jeg sagde også, det er jeg glad for. Da vi sad sammen nede i Istanbul, ja. Du var helt op at køre over dit nye hår. Ja. Så tænkte jeg sådan, okay, lad os starte en transformation. Ja. Og du ved, jeg committede mig. Da vi sad der ved spisebordet, ja, og fik vores kylling, mm, kyllingespyd der. Jeg, ja, sagde til dig, jeg gør det. Det er jo mega godt der på restauranten, så er der bare, ja, serveret med kyllingespyd og ris. Og super lækkert, og jeg var bare, ja, sådan, nu gør vi det fandme. Ja, bro, det er altså, fucking, ja, nice. Men man har det også sådan, når man går ind sammen med Anders Trost, så stopper du sgu heller ikke palvejs. Det tør du faktisk ikke. Prøv at tænke på 3 måneder.
Tre måneder i livet, og så er du bare fucking... Jamen, det er så dejligt. Det er fedt. Det er så dejligt, at man kan formå på så kort tid, hvis man bare har et dybt fokus, ikke? Ja, ja, præcis. Hvad er det, der har gjort det anderledes denne gang? Men jeg tror rent faktisk, det er sådan nogle små ting, som... At jeg ved, at Anders har været med på rejsen i det her tilfælde. Altså, i starten, der slaggede jeg sgu på det. Sendte en update til Anders, hvor jeg så skriver, hey... Det skulle ikke gå så godt, men jeg tænkte sådan, det vil han nok acceptere, det var første uge. Så fik jeg bare en svale, der varede 3 minutter på video, hvor jeg sagde, prøv lige, bro, nu tager vi det fucking. Ja, jeg kan også være hård. Ja, det synes jeg virkelig var. For mig hjalp det virkelig meget. Altså, okay, jeg har committed mig, jeg har lavet en aftale, jeg synes faktisk, det der med, at vi giver håndtryk, ja, gør vi det? Ja, det er rigtigt. Altså, jeg bliver nødt til at overholde min aftale. Ja, det er rigtigt, det har du også gjort godt. Bro. Det er det, fucking, du har fucking gjort det godt. Bare lige et opvarmning selv, bro, og så kører vi det, der hedder Risk. Ja, lad os lige varme op, nu hvor vi... Ja. Altså. Du er helt kold, jo. Ja, ja, ja. Det er rigtigt nok. Alright. Hvis du bliver ved med at træne sådan her, ikke? Så den her størrelse, du har lige nu, det her pump, du har, sådan føles det altid om sådan 12 ugers tid. Er det rigtigt? Det er det, jeg altid tænker på. Sådan, den størrelse, jeg har nu med pump, om 12 uger, så har jeg den størrelse sådan, uden pump. Det er faktisk en dejlig måde. Ja, det er rigtigt. Går du bare rundt hele tiden og er fucking massiv. Altså det, jeg mærker også, når jeg kommer længere ned i fedt, så synes jeg, at pumpen den er altså, meget tættere på. Ja, ja, altså, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, det er, du skal jo bare ned og kigge. Ja, ja. Og så men den faktisk... varer også kortere tid, føler jeg, at man skal være effektiv med træningerne. Ja. Fordi at det værste, du... Altså, det, du vil undgå, når du er på et cut, det er at træne så lang tid, at du er flad til sidst. Ja, okay. Så man skal ramme den, du ved, ikke? Der findes ikke og noget værre, at forlade det træningscenter, nej. Så du bare helt... Nej, præcis. Du skal ikke være drænet. Nej, det er det. Du skal ned og ramme, når du er på et cut. Du bruger din træning til at bygge muskelmasse. Ja, du bruger den ikke til at komme i form. Det gør vi resten af dagen, ikke? Ja, det så ned, ram pumpet, en time af kvarter, og så hjem og spise. Rest pause set her. Vi kører til failure. Okay. Smider dem 10 sekunders pause. Kører til failure, smider dem 10 sekunders pause. Og så en sidste gang. Skal vi lave sådan, at vi giver den til en anden, eller hvad? Nej, det behøver ikke. Jeg lægger dem bare overpind. Ja. Jeg laver også en high five ind imellem. Og imens, at Andersen laver sin curl, så kan han jo lige vise sin nye hårlinje. Ja, det ser godt ud. Det er faktisk blevet fucking godt. Men du kan godt tyde det nu, ikke? Det er jo vildt nok at tænke på, at det her det er jo startfasen. Ja, det er sygt. Det her det er startfasen. Ja. Og du rent faktisk har mellem 6 og 8 måneder stadig, hvor det vokser ud. Ja. Det går i hvert fald meget fortrøstningsfuldt. Ja. Og jeg synes også, det der er vigtigt at se her, det er også, at dit donorområde faktisk nærmest ikke... Jeg kan slet ikke se det. Nej, det er rigtigt. Altså, jeg ved ikke, om du overhovedet har tænkt på det. Nej, overhovedet ikke. Fordi du har været igennem 2 gange, og der tænkte jeg, okay, det kunne godt være, når du får taget så mange graft henover 2 omgange, så kan der godt være noget sygt, at de virkelig gjorde et godt stykke arbejde der. Helt vildt. Og når vi snakker donorområdet, så er det siderne, og så er det bagpå. Ja. Sidste gang. Alle, der ser YouTube-videoen, sidder bare og kigger på Peter. Fucking kører 5 skiver, mand. Det er hæftigt, det der. Stærk, Peter. Lige efter, du har bænket 140. Seriøst? Der er bare ingen, der løfter mere end ud over Jonathan, tror jeg, i dem der. Nej. Nej, men og især som anden øvelse, bro. Det er fucking stærkt. Ja, det er sejt. Det er sgu godt. Fuck, mand. Jeg overvejer at sætte mere på. Ja, nu skal jeg op mig, mand. 6. Jeg lærte det her af Wesley Weezus. Man lige skal have det her bøj. Ja. For at have det rent. For at isolere. Ja. Not into the muscle. Au. Godt, kom. Ja, bøj armen helt op. Yes. Helt op og luk den. Ja, stærk nu. Okay. 2. Det var til failure. 3. Godt. 8. 9. Og den sidste omgang, bro. 1. 2. 3. Godt, Kasper. 4. 5. 6. 7, kom.
Kom. Sidste to her, kom. Stærk, du. Ja. Det er bare fordi, en hårlinje ser rigtig godt ud der. Prøv lige se helt normal ud i ansigtet. Jeg kan ikke se normal ud i ansigtet. Selv når jeg ser normal ud, ser jeg ikke normal ud. Anders, prøv at være med smil. Ej. Folk tror, du tager billeder af en, der træner. Du tager billeder af en, der råber. Ja, præcis. Du skal lige prøve at se ham. Han er 41. Nå. Ja, det er fandme flot, der. Det er flot. Ja, han er mega sød. 41 år og bare fået sixpack på 6 uger. Så vil man det fandme gerne. Hva? Ja, han er mega sej. Han er skuespiller. Så han skulle komme i form. Nå, han er skuespiller? Ja. Godt på. Det er jo næsten meget synglingsøv til det her. Er det ikke rigtigt? Fordi at du får strækket eller et eller andet. Du siger, at det er din favoritarm, jo. Det er en træner af alle hoveder af tricepsen. Er det ikke derfor? Nej, jeg kan heller ikke. Men jeg kan godt lige afslutte træning med et stræk, og vi får også strukket vores skulder der. Så det er derfor, jeg gør det. Lige der. Kan du se? Er der en vane, eller hvad? Jeg tror aldrig, jeg har set den før. Det er så nice, at man får at finde en ny vane. Man ikke har set før. Det er det bedste. Så. Det er sgu lille baby. Ja, den skal nok blive stor, bro. Det der med, at man bare lige kan hive sig selv op. Sådan, nå! Ja. Kommer bare sådan en Amazonas-fod, der. Du kommer bare til at ønske... Du kommer bare til hele sommer bare lige ikke med armene op over hovedet. Ja. Skal du lige se den her? Bare gå sådan her. Ja. Hvad laver du, Gud? Nå, er det bare lige, så du kan se det. Det er bare sådan, ja. Stille og roligt. Ja, ja, det er bare stille og roligt. Jeg chiller bare. Jeg sidder her. Jeg sidder bare på monomerne. Men ærligt, det er fedt sådan nogle ting, man bliver glad over det. Fordi det er jo sådan noget, normale mennesker ikke har. Lidt liv bliver bare nemmere med store muskler. Gør det bare. Det er i hvert fald meget sjovere. Vi kører lige Marius yndlingsøvelse her. En overhead cable extension, certified by Mau. Jamen, det er ikke den her, jeg godt kunne. Nej, det er med rebet. Ja, det er same, same. Det er same. Kom. Yes. Ja, tak. Godt arbejde, bro. Jeg kan simpelthen ikke få det. Ja, tak. Det var en fucking god træning, vel? Ja, det var simpelthen så skønt, det der. Hallo, jeg skal lige høre, hvornår skal du ud og rejse igen? Altså ikke til Tyrkiet? Jeg rejser... Du var i Thailand sidste år? Ja, jeg var i Thailand sidste år. Var det ikke fedt? Thailand var super skønt. Ja. Nej, det var i januar. Nå, i januar. Ja, jeg har det sådan om vinteren, der vil jeg sgu altid, for ligesom at bryde det der vinter. Ja. Så hvor du lige bliver halvt æbe, så lige tager sted i 2 uger, skorstræk 4 uger. Hvor i Thailand var jeg? Koh Samui og skorstræk Bangkok. Der er rigtig mange, der siger, at Bangkok skal man holde sig fra, fordi det er så hektisk. Ja. Men jeg har faktisk kæmpe de rigtige steder. Super lækker by. Altså, okay. Helt fantastisk. Det gad jeg rigtig godt. Så kombineret med Koh Samui, som er en ø. Ja. Lækker, tropisk. Ja. Hvad hedder det? Jungle, men stadigvæk også fantastiske strande. Fuck, det gad jeg godt. Så lækker, altså. Hvad nu det hedder? Okay, bare for at springe i det. Hvis nu der er nogen derude, der sidder og tænker sådan, okay, Anders han altså, plejer at være rimelig grim, men nu er han så blevet meget pæn i det mindste. Det der kunne jeg også godt tænke mig. Men det er ikke det fulde end resultat. Nej, men hvis I sidder og tænker, jeg vil gerne høre mere, hvad så? Så skriv. Du må lave lidt reklame for dig her. Altså, der er med noget kort. Lige for hårdt. Skriv til mig. Stille og roligt, vi tager en snak omkring lige præcis dit hår. Ja. Skriv en privat besked på Instagram. Eller så også hive fat i dig. Ja, eller skriv til mig. Hvis man gerne vil høre... Jeg er ikke ude på at sælge dig andet end træningsforløb. Nej, men også, hvis man gerne vil have noget, altså høre om din historie, ja, så synes jeg, at man skal skrive til dig. Ja. Jeg skal nok få sat en rigtig god pakke sammen til jer. Men hvis man gerne vil have en historie og ligesom kende forløbet, så synes jeg, man skal snakke med dig, Anders. Og jeg har også lavet en vlog dernede fra. Jeg har lavet en vlog fra turen, du kan se, hvor ligesom kan se, hvordan hele turen er gået, og hvordan det foregår, og hvordan Kasper er med hele vejen. Så den er også nice at se. Ja, men ellers så smid en privat besked til mig på Instagram. Enten på Herreplan Studio, eller bare min private Instagram. Ja. Så skal jeg nok hjælpe. Jeg vil sige, at jeg har været rigtig glad for det også, fordi det ved alle, der ser med. Jeg var overvægtig som barn, og så fik jeg styr på det, kom i form. Så var der det med håret, jeg begyndte at tabe det, så gik det ud over min selvtillid. Alle mine videoer, det ved folk også, der ser med. Alle mine videoer fra 2017 til 22, der står jeg med kasket på. Ja, nu bliver jeg nødt til at tage den af, fordi det går ikke, at jeg står med kasket. Hver gang Martin han skulle filme en video, så var jeg sådan, lad mig lige tage min kasket på, fordi jeg synes, det var pinligt, ikke?
Så det er noget, man tænker på hver eneste dag. Så jeg er så glad for, at jeg kan få det gjort. Det kan godt være hårdt at stå med det selv, som du selv siger der. Og det er derfor, jeg har skabt Herreplant. Altså, ja. vi tager med på hele rejsen. På den dag, du booker hos mig, til den dag, hvor du har fået håret tilbage. Og sågar selv under behandlingen. Det kan man godt huske, at vi lige fik nogle gode snakke. Nå ja, det er rigtigt. Så det er rigtigt, jeg er med på hele rejsen, så don't be worried. Jeg skal nok hjælpe til. Ja. Og det gør ikke ondt. Tak for god tænke. Og fornøjelse. Fuck, man, du er blevet i jern.